Ja, vi fortsætter. Hvordan kom vi? Jeg holdt op i 1980 og solgte, som så havde jeg arvet til det der. Var så holdleder for et af holdene nede i her, som var et stykke tid. Spillede lidt fodbold og trænede nogle drenge og sådan noget der. Så i 1990, nu det der med biler, det her, jeg har aldrig haft en ny bil. Det har altid været et rav, jeg har købt og lavet i stand. Det gjorde jeg også til begge mine drenge. Da de blev 18 år, der fik de sådan 431. De havde selv købt ravet, men jeg lavede dem i stand, så de kunne synes og bruges. Og det var godt med sådan en bil, at den kunne tåle lidt. Det kom så altså højere, det der. Men i 1990, der holdt jeg så op med at arbejde for andre. Og så fik vi en bil i overskud. Det var sådan 431. Nede i Herrelse, der havde vi noget Sankt Hans løb, hvor de skulle have et heat for, eller en klasse for noget, de kaldte autospidnø. Det er nok ikke noget, der er ret mange, der kender noget til, men det er lidt lignende folkeræs. Men vi skal ikke sælge bilerne, hvis det er, og vi må godt lave lidt mere ved det. Der havde vi så en 131 stationcar, og alle de yngste mine drenge, som interesserer sig for det her, den store, han interesserer sig kun for computer og sådan noget. Vi blev enige om, at den der 131, vi havde til Aarhus, den skulle vi skulle have prøvet at køre autospidsen ind. Så den blev afklædt, alt hvad der ikke var nødvendigt, blev pillet af, og så blev der sat en styrtbøjle i. Og så var vi nede hos Skovby, og det var fanden at skige skæger. Men sådan 131, den er jo bagløstrukket, og meget af det, vi havde pillet af, så havde vi jo ingen vægt på baghjulet. Vi kom jo ingen steder på jorden. Så vinteren der, hvor vi så havde god tid, så skar vi lige en halv meter af en karangeaks for bløde motorer, end at stå midt i den her forhold. Det er ganske så noget, men stadigvæk ikke. Og dem, jeg kørte med den klasse, jeg kørte i, det var jo 2 liters. Der var mange fine biler. Der var en Volkswagen Polo med en Opel GSI-motor i. Han havde mange hestekræfter det der, og den vejede jo kun det halve af mine. Den vejede nok lidt mere. Men den var noget tungere end mine. Der var en, der havde en Volkswagen, han havde en, der var på den anden motor i. Og så var der en, der havde en Toyota, en MR2. Den er jo med selv motor, det der. Den er jo ideel til det der. Så næste vinter, så pillede vi kardangen af, og så byggede vi et bagtøj af en BMW i den, fordi vi skulle bruge noget uafhængig affjering af selve bagtøjet. Den skulle sidde fast på bilen, den må ikke flytte sig. Fordi så blev motoren flyttet hen, og så bliver den flange på gearkasse koblet sammen med den flange på bagtøjet. Så stod jo motorer her. Den pegede lidt. Den blev sammen med en harddiskive. Det er sådan en gummihjem, der er ikke godt til det. Så motoren den blev sat lidt skrå deroppe. Og så blev den helt lidt til siden. Og så købte vi lige en rigtig med 130 der. 130 hester, så kunne lige så duen. Men de andre der, der havde noget med ham til, de var jo så lige så gode, så det var, ja, vi skiftes nogen under til at vinde. Og det er så de store pokaler der, de var noget pokalsyge. Så den kørte så et par år, så solgte jeg den. Og så fik vi et lille have af en Fiat Ritmo.
Den behøver du så ikke mere, jo, fordi at jeg var holdt op med at arbejde. Det var nok med en bil. Så der købte jeg så en rigtig mere, og så brugte jeg en vinter til at bygge den der rigtig ramt. Hele drivlinjen af motor og gearkasse, trækaksel og den der UV'en. Og så blev ophængt det der Mark Persen, der, dem der lavede sådan, at jeg kunne flytte hjulene sådan og sådan og sådan og det der. Og så sædet blev flyttet 20 cm ind midt i bilen, fordi vi sad jo helt op ad døren i den der, navnet i den der 131, der skulle der sidde sådan her. Der var ikke plads derovre. Men og styretøjet blev så gearet op, så du kunne have sådan, det var begge hyrepunkter. Du var ikke ret måske på bagdøren eller på forhjulen, så du havde hverken brug for servostyren eller de der mange omgange, du skulle køre. Sætte 20 cm ind, og så blev jeg lavet et stort hul om bag en, og der blev drivlinjen der så sat ind i det, så den lå på tværs bagved der. Og alt blev pillet af, den var 550 kilo. Motoren havde gået 300.000 km, og det var bare en almindelig 65 hestes ritmo. Det var så i 1400 kubikklasse, den var så kun 1300 den der. Og der var det ikke så mange fine biler. Det var en mere at have med 323, som de her tunede motorer, for 20.000 kroner i. Men den var forhjulstrukken. Så det eneste han brugte, de der 120 heste, det er hjulspind, og så kan han ikke styre. Og det der, den der ritmo der, med de få heste, den havde, hjulene spændte ikke nu. Altså vi startede på nogle, og ligesom hvor vi var henne, så samtidig startede vi på jord, det var lige meget. Andre steder startede vi på fliser. Vi startede så gerne i to rækker, ligesom hvor mange af hver eller tre. Og der trækker du så lod om startplaceringen. Hvis jeg var i første række, og ham i Mazda, han også var, og starten gik, så var jeg 50 meter fra en gammel og blev nået sving, fordi jeg havde ingen hjulspind. Den. Det er det samme med sådan en. Jeg ved ikke, om den er der mere, du går ind på YouTube med, hvor der var en på, der kørte en kap med en 1000 kubik, indregistreret gav motorcykel. Hvem tror jeg kommer først i 100 meter? Det gør den her. Når jeg kører 200 meter, så kommer en gal cykel over her. Men den der skiritmo der, den i 1999 var jeg 22 point foran Peter Pedal, der var ham i Mazdaen der, så alle de andre de var langt bagefter, så der blev jeg Danmarksmester. Og det er de to store pokalvindere. Så holdt vi så op med det, Pjat, fordi imens vi var der, havde vi nedlagt landbrug, hvor der var plads til alle mulige rådelser til at arbejde det der. Flyttet så i murmester Ville der og havde ingen plads, så det holdt vi op med i 99. Så kamperer vi så en hel masse, så i 1920. 2015, helt på Korsro, der har det været efteråret noget af det her store lag i dag. Der kan alle komme, og så kan de få lov til at prøve sådan en eller sådan en. Det var jeg så nede at prøve at køre så, ikke Bjørn Olsen, han er sådan en, der kørte nogle omgange der, og kom så i tanke om, at det skal jeg sgu da have til igen, den
Og så begyndte jeg at spekulere, fordi at problemet er stadigvæk ikke penge, det er ingen penge. Jeg prøver så på at samle nogle penge ved at leve så nærmest familie og venner og det der. Jeg siger, I giver mig 1000 kroner, så får I en til bodsel, når jeg sælger det, jeg køber der, så får jeg dem igen. Så kom jeg til at kende John. Ja, den kendte jeg så lidt i forvejen, fordi han har også kørt. Men han kan ikke holde på balance, så han er 3 uger på, at han kører sig på. Og han fortalte så, at jamen, han havde jo så mange dele liggende. Så det er en anden, en kammerat også, en her, Jens Rossi. Han har også en hel masse dele liggende, han kan bare ikke finde dem. Og på de andre, der er det altså fine i orden. Det er næsten som en skase, som en operationsstue. Og han har maskinerne, og han har kendskab. Og han kender Gud og hver mand i her og i Sverige. Så de sagde så, jamen vi kan da samle sådan en, det er der ingen problem, vi har da så meget. Men de samlede så den der, det er så en cirka en 73, og det meste af den. Så siger jeg, det her, den der jeg skulle da ikke råd til. Du kører bare på den, og så holder vi den. Tak, John. Ellers havde det ikke kunne lade sig gøre. Det kørte vi så på i 16, og det er ikke en udmærkende. Ja, vi havde lidt bøvl med tændingen på, og det der. Vi har ingen penge. Nej, det er vi heller ikke. Så kørte vi en Aalborgsmads ned over Korsbro, og jeg skulle så ud i et heat der. Så kommer der en ny om længdløs, så har du 2 minutter, så skal du holde om med startstegn. Og vi løb med det dyr der. Vi løb, og vi løb, og vi løb. Så det var jo 15 sekunder tilbage, så kom der en med ham der yderst der. Fisen ind med den der i gang, en der her til Søren. Så på den her, og så nåede jeg lige bagom og ramte til stregen der og kom med jo. Men jeg er jo ikke kørt på sådan en dyr der, fordi den der 7.500 omdrejninger, den der skal have 11 eller sådan noget. Så jeg er jo ikke omdrejnet nok i starten, og så slår den ikke hjulet ordentligt fri her, så den går lige sådan her, lige i vejret. Jeg når så at få den ned, og få fuldt ført hittet. Og så kom jeg i tanke ind sådan, om sådan en bevis skulle være her. Den står så der. Den er rundt til, at der står en hel masse på svensk. Der. Det er jo, at det er en, som de andre har købt op i Sverige. Så den kører så hovedsageligt på, men 1. i august måned er vi oppe i, eller jeg og de andre der også, de andre er næsten ligesom var i Sverige, som han er her. Det resulterer i så i, at det ikke er altid, vi kan få fat i. Nå, det er lige meget. Men over i Lindkøben, det er 200 km før Stockholm, det er 700 km herfra, der kører de hver efterår et ræs, og det har de gjort i år, da vi var derovre, det var den 52. 20. de har i rækkefølge. Det er sådan en anlæg der, hvor man har en MTT-bane, altså en asfaltbane, man har en speedway til bane til 500 kubik og til 85 kubik, man har en motocrossbane, man har et område, man kan køre trial på. Og en go-kartbane. Der er vi cirka 700 kører. Vi har 40 spilbrede kører. Og der skal der køre på, når man ikke kører på sådan en moderne lay-down. Det vil de ikke se. Opret stående, ligesom den her. Men de må godt være 4-ventil. Der kører vi så op i 3 dage. 4 timer per dag. Og hvis vi ikke kører, så kan du gå rundt og se på alle de andre idioter, til T-rejer sådan her. Og også nogle. Det er altid. Da normalt kører jeg jo med en Jarn Ford Focus Station Car med et stativ bagpå, hvor den her bliver sat på. Første år, vi var deroppe, det var så
det var så forrige år, der havde jeg så købt et telt, den var så høj, men så en enmandsenhed lige til her. Og Allan havde købt en, Allan, den yngste min drenge, han er med deroppe, han havde også købt en. Og den der, når du pumpede luften på deres op, så kom du så et stykke i højden, så dukkede. Det var strengen. Og Allan, han kunne overhovedet ikke være i handen, så han lagde i anhænger, og så et par sendinger over der, så nær som lige i hjørnet der. I år havde jeg så lånt en kombikamp af kammerat, og det der stativ, jeg har bagpå, det er sådan en, der bare bliver sat ned over anhængerkuglen. Han har en kombikamp, og den lånte vi. Der er sat med sådan en bjælk tværs over, den kan man købe med en anhængerkugle på. Og så stod stativet der, så den stod imellem på stjernen. Det var luksus. Så den skal vi også have næste år, hvis vi er penge til at komme op. Det må vi se af på den tid. Kører også noget op i Herning, noget af Veteran Games, der kører vi også i en uge. Lidt rejer så har en fantastisk masse sociale samvær. Der kommer jo mange af de gamle, og det, at jeg har startet på det der, det er jo utrolig mange fra den gang der, fra 55 til 80. Det kommer og hilser på. Det er bare super. Så det satser vi på, at vi kan få penge sammen. Det er dyrt at komme over for de første 700 km, og så to år, både den ene vej og den anden vej. Men jeg har så fundet et par gode sponsorer. En, det giver mig alt det benzin, jeg skal bruge på bilen, og en, der giver mig det sprit, der skal der på. Og jeg kunne godt bruge nogle flere, men når du kommer og spørger nogen, så siger du, kommer du i fjernsyn? Nej, det gør jeg nok ikke. Og så har det ingen interesse. Det er jo lige meget, vi er klar. Vi har et job. Det gik så godt her i år, lige indtil midt i august måned. Jeg mærkede lidt før, at det knæver og synke mave. Og lige pludselig, så kunne jeg altså slet ikke synke mave. Kom så på sygehuset, de fandt ud af, at jeg havde en kræftknude i spiserøret, og den havde efterhånden lukket helt. Så det gik så to måneder, fordi at, det kan jo ikke sådan lige umiddelbart blive opereret for. I skal først finde ud af, har du kondition til det her? Ja. Så der, man havde så mange prøver, så det var ingen anden kort. Jeg skal så passe på mine bidrækker. Kommer jeg lige i tanke om. Og jeg fik mad ind i hånden og ind i halsen. Og det der, så. Men de fandt så ud af, at jeg havde jo fundet til at blive opereret. Jeg havde fandme at blive en sur, hvis de havde sat mig ind. Jeg fortalte dem også så, hvad jeg lavede, så det kunne de jo godt se, at det ikke var noget problem. Den 14. september blev jeg så opereret. Det tog 6,5 timer. Så tager de det stykke af spiserøret ud, og så syr de maven sammen, så den bliver mindre. Og det, de klipper af, det laver de, så de sætter forbindelser på der. Så går det en uge, hvor du får det ind igen sonder der. Og så skal du så til at begynde at spise. En hel masse huller, de går ind i, og så en rigtig operation her. Det kritiske punkt er så der, hvor det stykke maven bliver sat på at spise heroppe. Der skal gå
10 dage, før jeg må prøve på at spise noget almindelig mad. Almindelig mad i det tilfælde, altså sådan noget her. Det begyndte jeg så at kunne få lidt tynd af, og det der, og skulle så efterhånden til at spise rigtig mad. Man mistede så appetitten med sådan en tur der, så jeg var jo ikke sulten. Og det er altså svært at vende sig til, at du skal spise, men du er ikke sulten. Så enten køber du et eller andet og bruger mig af det her, det er nemt. Og du laver noget mad, for jamen det er så lang tid siden, det er 15 år siden, der faldt jeg ned i en lastbil og landede på ryggen og nakken. Og der mistede jeg så lugtesand. Så jeg kan heller ikke lugte, at jeg er ved at lave noget lækker mad. Det er ikke meget svært at tvinge sig til at spise. Jeg tabte så 11 kilo ved det der. Jamen, dem skal du skal tage på, du skal tage på, du skal spise, du skal tage på. Og jeg spiste jo alt muligt, og det blev jo tun med noget fløde. Og det var svært, jeg kunne ikke. Jeg har så efterhånden lært det, og jeg har taget 5 kilo af de 11 på igen. Har jeg så begyndt lidt at tage farten af, fordi det var jo med tandsmør, og jeg har så diabetes 2, så jeg er vant til fra før alt det her startede, skal du spise med omtanke, fordi jeg ellers vælte kilo på. Og hvis jeg kommer over 85, så kan jeg ikke få luft noget lynende. Så planen og målet er, at jeg skal holde ved 82, fordi så i dag skal man have sådan en rygskjold på os, og det ser bedst ud, hvis den er indenfor, men hvis jeg vejer 85, så er jeg nødt til at tage den på udenfor. Men hvis nu jeg kan stoppe på 82, 83, så kan jeg have den på indenunder, så ser alt fint. Og det er jo så målet, og målet er jo, at når du tager det så meget, at det er kræfterne, der forsvinder, og det går lynhurtigt. Målet er jo så, at jeg skal have kræfterne, når du når midt i marts. Jeg har nogle motionsredskaber hjemme og motionerer meget. Hver anden morgen, jeg står op klokken 6, så motionerer jeg i halvanden time. Og den anden, den dag, hvor jeg så ikke motionerer, der prøver jeg på at gå 4-5 kilometer. Men så lige pludselig, så fik jeg en drøbfugle. Det der, det kan jeg ikke gøre med den anden pumpe. Jeg kan ikke løfte den. Ingen gang, når jeg er sådan elastik der til at hjælpe mig. Det kom lige pludselig. Det mener de så, at jeg var jo rygmarvsbedøvet under operationen. Der mener de så, at de har været slemme ved en nerve. Den nerve, der siger min hjerne, at nu skal du løfte den fod der, den er ingen forbindelse. Det var jeg så også lidt af bagsen om. Men jamen, hvis nu I ikke kan lave det, så er jeg nødt til at skære afsted det. Vi har jo sådan en sådan en støvel her på foden med en jernsål under. Så skal jeg have et eller andet på derop og herop til. Og så skal jeg enten have en fær eller sådan en på stille på. Jamen det er for at se, det er sgu ikke noget, jeg finder ud af. Så ligger den. Nu vil jeg have noget at spørge om.
Så er det kørt på sprit? Ja, noget af det her med etanol. Ja, det ved jeg godt, ja. Det er noget, man udvinder af træ. Jeg har også brugt et modelfyr og sådan noget. Ja. Det kan man så forstærke med forskellige ting. Og det må man så ikke. Det er ikke lovligt. Så nogle steder til det store løb, der får de udleveret brændstof. Apropos brændstof, der i 1968, da jeg blev gift, da bryllupsrejsen den gik til København for at hente sådan en og en 200 liter trummen sprit i. Vi var også ude og nye byen. Men det var der nogen, der sagde, at det kunne jeg ikke, så siger hvorfor ikke. Vi skal da bare over os to, ja. Men så skal vi have lidt med hjem. Ja. Men det, der var nogen, der sagde, at det var et pænt. Men vi havde en god tur derovre alligevel. Flere er lige noget. Hvor mange af jer, der kører på din alder? Ingen. Jeg er Danmarks ældste aktive speedway-kører. Du må køre Aalborgs fra du er 33. Det kunne være med et barnebarn. Men de fleste ligger i 40'erne og 50'erne. Så er der nogen. Ja, der er lige ham op fra Savn og Sundby. Han er... John? Ja, er det John, han hedder, ja. Han er 72. Ja, 72, ja. Det er bare en knæk. Men over i Sverige, når vi er deroppe i... Ja, hvad er de der? I Lindkøben, ja. Der kommer der en, han er 97. Ja. han kører så ikke... I 16 vi var deroppe, men han var der, og han var der også her, men der var han i 17, men der var han i rullestol. Ja. Jeg mangler lige at fortælle lidt om, da vi kørte derover i 16, Allan og mig. I mellem Storø og Slagelse, jeg ved ikke, om vi snakker for mig, eller jeg ikke var vågen der. Men lige om tværs over Sjælland, der var temmelig meget trafik. Jeg havde dengang en Fiat Marea der, hvor den stod på et stativ bagpå. Og vi var så en række der, der overhalede. Og så var der en idiot deroppe, der trådte over bremse. Det nåede jeg så ikke helt. Så for ikke at køre op i ham, det var en foran, og lige en helt råd til at medrabat af autoværende, jeg kørte og spejlede af det der. Men hende, der kørte foran, hun trækker også ud til den side, så min højre side ramte hendes bagside. Og der var enorm trafik, og de kørte af hende og til. Vi holdt derovre, og vi kan ikke komme ud. Jeg kan ikke komme ud til venstre, fordi der står også der gidt. 200 meter før, der holdt den faldbil, og jeg var ved at læse sådan en stor amerikaner. Det var nok egentlig ham, der lavede al panikken der. Han blev så færdig med at læse, og vi fik så, fordi vi skulle have døren op til overhældingsbanen, og den var jeg ude og tværs over. Det kom vi så, uden at der skete noget. Så jeg fik så ringet til fag, og de skulle nok komme, men de skulle jo komme enten fra Slagelse eller Sorø. Der kom så ham faldbilen derhen, han kom så hen til os og holdt lidt før, og så sagde han ind i bilen, at I må fandme ikke gå derude på regnen, og selvfølgelig må vi det gør vi heller ikke. Hende der, jeg kørte op i, kørte så langt op af, inden hun kunne få trukket helt ud i overhandsbanen. Så Allan gik deroppe og snakkede med hende, og det var en flink dame. Vi kunne ikke køre mere, fordi jeg var penge og gået i støvlerne. Så
Hun sagde, at vi kan da ikke have lovet en min mere. Jeg skal ikke bruge den de næste 30 dage, så kommer vi bare afløbet. Men det var så en Fiat Punto, hun kørte i, og der er jo ikke for høj plads. Allan ringede så hjem og fortalte hans kone Bettine det der. Og jamen, hun var vågen med det samme, så siger hun, jeg kan da komme over med vores bil og anhænger. Åh, nej, det er for meget. Der kom først en og lavede noget afspæring af det her med nogle lamper og nogle kejler og noget der. Så kom der så en pige og hente min bil der, fik den slæbt op på lader. Og så kørte vi med ham den anden faldbil, der holdt i den store bil med amerikaner på. De kørte ind og satte sag inden ved faldet ind i en Ringsted. Og så de blev så ventet der indtil hun kom med min bil. Og lige at snakke om det der. Og så, ja, vi var jo på vej, og jeg havde betalt for at være med og alt det der. Så hvis Bettina, hun hedder det der, så må hun da gerne, så ringede Allan til Bettina. Hun kom lige anhænger på de her, en helt ny Hyundai i-30, der kan du ikke sætte en bil eller en motorcykel ind i. Så hun kom med den der, og så går vi anhængerne af, og den begyndte jeg så at læse, og Allan kørte Bettina hjem på stationen, så kunne hun tage toget hjem. Så fik vi alt det der læse på, og kørte, og tiden gik. Så klokken 2 om natten landede vi op i Lindkøben på banen, og var jo nået i søvnmangel. Men der var ikke låst nogen steder, så vi smed os ind på gulvet ind i kafeteriet med luften og lader sig det der, lader sig til at sove. Indtil klokken 6 kom de fandme og begyndte at lave kaffe. Men sådan var det jo. Jamen, det gik så strygende. Derefter kom så hjem, og Falk kom med min bil og satte den af oppe ved Kim, min mekaniker der, og fik fat i forsikringen, og det havde vi jo længe på grund af. Og der ringede en taxator, og siger, jamen, han ville da give 5.000 for min bil. Og så sagde jeg, jamen, det var da for galt. Jeg har en fin bil, der kører 200.000, og den er lige svømmende, den er lige fået bremser, og jeg ved ikke, hvad den er, hvor der kan gøre bedre. Jeg tror ikke engang, at han har set bilen. Han sagde et eller andet sted der, og så var han inde på alle de der stier der. Og så sagde han, der er en her, den har kostet 10.000, og så er der en her, den skal de have 12 på. Og så siger han, nu er vi ved at være deroppe af. Og så, jamen, jeg vil give dig 18.000. Fint, sagde han, det gør du bare. Og så er jeg om med Kim, og så siger jeg, jeg skal have noget andet at køre i. Der var faldet, og så kom vi ind. Så siger han, jamen, den står der lige ved siden af det der. Det var så sådan en Ford Focus fra 2003. Når du ser i målene, så har den næsten samme mål i alle retninger, som Amarera den havde. Men det var så kun en 1600, Amarera, det var en 1800, så det ja. Men den kunne jeg købe for 14.000, der, det gjorde jeg så. Den kører så i dag, den kører kraftigt godt. Den kører 2 kilometer mere på en liter benzin, og den koster det halve vægtafgift. Nå må jeg så finde, at I er det knap på, og så fik den, når vi skal over her. Men den, i år kørte vi til Lindkøben i den, og det kørte lige fint. Flere, der vil spørge om noget? Det er altså lige, hvad er de væsentlige forskel på den der med motor, der står op, og den anden ligger ned? Hvad er de væsentligste forskel på de to maskiner? Den er 5 kilo lettere, den er i dommen, og så har den cirka 20 hester mere.
og har jo været den lidt længere ned. Den er lidt lettere at køre. Får man følelsen af, at man lærer ikke meget. Men i dag kører alle dem, der kører Grand Prix, i dag uden undtagelse kører på sådan en GM-motor. Hvem laver den? En af det her, han er... Gisso Masotti. Gisso Masotti, ja, en italiener. Og så kommer der... Dem, der så rigtig kører der, de har den så hen ved en eller anden tune ved at få lavet noget. Julespil. Og det koster en helvede masse penge. Den der, jeg ligger den her også, den løber stærkt nok til mig. Ja. Men det er så noget, man kan undre sig over, det er, og jeg fatter det ikke. Når nu man ser GP i dag her, og så kører de om, og så holder de om med startstreg, og så trækker de frem og tilbage, de skraver i jord, de stiller på kobling og alt det der. Ja, men det er for at cykle de andre eller et eller andet, fordi ja, hvis jeg havde tre mekanikere med og til at holde slutten, og jeg kommer om til at starte, og så er der et eller andet dækduer, så er de fyret af dels omgående og alle sammen. Det kan ikke passe, at... Ja, det ved jeg ikke. Det er sådan en idé, ja. Men nu er på Grand Prix, hvor Nicky jo så røg ud. Han har så fået en valgkart nu, og det er så mange, der er uenige i, blandt andet mig. Han havde lagt noget ind på Facebook, der sagde, over fra hans værksted. Jeg tror, der stod 10 ens cykler. Alt i alt. Ja, men snakker jeg så. Det skal nok være dem, han køber i år, som så bliver sat to her og to i Sverige, ja, to i Polen. Og det der sammen med en masse sprinter eller et eller andet. Og så tre polske mekanikere hver sted. De er polakker, de fleste, de der mekanikere, de har, de koster nok ikke noget. Jo. Gør de? Ja, de er godt betalt. Er det det? Ja. Jamen, jeg kender ikke til, dengang jeg kørte, vi fik ikke ret mange penge på. I starten, dem vi fik her i landet, for det første skulle klubben betale 20%. Ja, i starten, lige i starten, da det blev indført, skulle de aflevere det halve af entréindtag til skattevæsen. Det blev så sat ned til 20. Men alt hvad vi fik af penge, det betalte vi skat af. Så det var godt at komme til Tyskland, hvor du kunne få nogle mark, der ikke var nogen, der havde noget som helst af. Så det var jo lidt bedre. Ja. Har du haft en del med Ole Olsen at gøre, siden du har lavet en cykel her? Jeg har lært Ole Olsen at køre spidsvej. Jamen det kan... Det kan I jo så vel ikke tro på. Dengang Ole han... Eller... vi havde nede i... Her og sådan, der havde vi en bane, noget det hedder... Det hedder Bøgehoved. Den lå jo så tæt op ad byen. Den lå også lidt på en skrand, men ikke så stejl, at det gik opad. Og så gik den ned, og så var der sådan en fugle herovre. Så. Der kørte vi jo så, og der begyndte det så at komme nogle knægte inden fra her og slå med. Nogle almindelige standardcykler, de havde rigtig lidt til at ræse, som ikke var noget værd. Der var en 5-6 stykker, og så var der så en, som skilte sig lidt ud. Han havde så sådan en Husqvarna, en 175, med noget gummiaffjering, og noget lidt af sådan en gummihest og lidt og andet. Men I kunne så godt se, at der var runder i ham jo, og så var det, jeg lavede den der... De fik fat i en rimelig skrap, Maiko 250,
kubik motor. Den passer jeg så til, så den kom i sådan en stempel, ligesom den her. Og så kørte vi på det tidspunkt, da en af påskedagene var der træning op i Løvel, hvor alle kom med det sidste nye. Altså dengang kunne du lave alt muligt selv, det kan du ikke i dag. Du skal købe alt, stort set, og det koster helvede selv. Den første cykel, jeg lavede, lavede jeg nede ved Citroën. Så er den Citroën 11 Sport, der er motoren jo ved Paulens. Og så gik bagtøj og gearkassen foran. Det var i aluminium begge dele der. Og der var der samtidig, at det knækkede en tand på grund af spidshjul der, så lukker den sig lige op. Så dem havde vi nogle stykker af, og så hovedreparerede vi jo motorerne dengang. Så der var en hel masse stempler også. Og så vi havde en S, ligesom smeden har. Og vi havde sådan en gryde der, du kunne smelte et eller andet i. Og der smeltede jeg så mange stempler i som muligt. Jo flere stempler du fik i det der, jo bedre emne fik du. Så var de med løs forringer, det er bare sådan et rør der på 25 cm længde, og så cirka 100 i diameter. Den blev stillet op højere ambund der, og så blev den helt fuld af det der. Når vi havde det der, så havde vi sådan en klump der. Den nederste centimeter duede ikke, for der var alle urene, de tunge urene her i, og op foran der var de let urene her i. Så er det nok i et drejebænk der, så laver vi selv sådan en navn, eller sådan en navn. Og så skulle du bare have nogle ene om fem, så kunne du lave sådan en, og stillende lave det. Jeg havde en skabelon, der var lavet efter sådan en stel, før den nogensinde havde været ude at køre. Og når folk stod af, så var det samtidig bøjet dem der. Den kunne jeg så sætte op i den der, og så havde jeg en hel masse gevindstænger, nogle trykpuder der, så den kunne jeg kunne trykke og trække og gøre ved. Så ja, jeg ved ikke, hvor mange jeg har rettet. 100 mindst. Og ja, der har jeg så været lidt dum, fordi at det skulle jeg have taget noget mere for alt det der, jeg gik og lavede for alle de andre. Men de havde jo heller ingen penge, og så jeg synes, at det skal I sgu ikke have noget for. Og der hvor jeg arbejder, de lavede jo strøm og ild og gas og stresse materiale til, og så det var ikke så galt. Men når nu man ser, hvad Kurt V. han har lavet, så kan det godt lave mig en lille smule. Og det er, jamen, hvis du bruger sådan nogle motorplader der, så køber du en hård aluminiumsplade der, så saver du dem ud med en næsløg og en fil og bål og tål. Sådan en tandhjul der, den store der med cirka 60 tænder. Den tager du bare lægge op på sådan en plade der, og så de bolde, der er spændt fast med, dem bruger du der, og så har du en kørner, der passer lige ind i tandkrans der, så kørner du den hele vejen rundt, 60 kørner, så bruger du dem med den diameter, som rullen på tandkæde har, og så spænder du den op i et lejebænge, så brænder du den, så den er ren, der du skulle kun bruge det halve hul der. Det er den spidser med en bil, så har du tandhjul, som ikke koster ret meget. Det er jo ikke kun det her, der koster i 1960 bygget jeg en, eller fik jeg bygget en Esbjerg typehus på hele dengang. Det skulle jo op og tale, så vi skulle jo leve, og ungerne skulle jo have sko på, og alt det der, så det var ikke kun det. Så om vinteren lavede jeg forskellige projekter. Jeg reparerede mange motorer og stel. Hvis man har en 1000 meter, dem her lige stive i bagstillen, så skal du jo have fjerne på bagstillen, og så helst en gearkasse. Der lavede jeg i alt
25 af dem, hvor du tog den her af, og så hvor du går ind på dernede, så du fik den svingeren med, for med baghjulet, og sådan støtte dem her. Og jeg lavede nogle trædrejebænke, både nogle med ben og elmuse på, og nogle små nogle der, hvor du bare satte brugmaskinen i og det der, som jeg så solgte. Der kom blandt andet en ven og skulle have sådan en, og så kom vi til at diskutere, hvad vi lavede. Jeg siger, hvad laver du? Jeg er kriminalbetjent. Nej, det gør han ikke. Men ja, det har vi jo så ikke hos det land endnu. Han vil absolut prøve, og det skal han også. Vi er nødt til, at han er på. Det er rigtigt. Jamen, hvad sker der? Ja, jeg ved ikke, hvorfor vi ikke kunne få det at passe. Vi kan op en gang, vi er nede og træne, og ikke han kunne få lov til. Jo, Skovby. Jeg er ikke sikker på, at han vil. Jeg siger, at han ikke går for stærkt, fordi han siger, at jeg skal... det er jo ikke noget. Nej, det bliver for meget. En af de gange, der, hvor jeg var nede og se til Storladedag nede i Esbjerg, der havde de fået sat en ung pige på sådan en ny lidt unge der. Og hun kørte. Jamen, hun var ude og vende sig op af rækværk nogle gange. Så kom hun lige ned forbi en start, så lige pludselig, jeg ved ikke, hvad der skete, så blev den fyret af, og hun knoklede lige ind i stikket dernede, i sving 1. Og så lå hun uden at røre sig i 20 minutter. Så. Jamen, det ved jeg ikke. Men det var nogen, der havde skidt den der, i 20 minutter der. Jeg kan jo så lige supplere. Jeg hedder Torben Grundsvig, jeg bor i Skærn, og jeg er hobbyfotograf. Jeg laver videofilm. Og i maj måned i 2016, der så jeg en artikel i Tarm Ugeblad med Hans Erik. Der var en artikel om Hans Erik som speedwaykører i en alder af 80 år. Og det er jo i hvert fald noget, der vakte min nysgerrighed, for jeg synes, det var kanon sej, at en mand på 80 år kører speedway. Så jeg fandt jo Hans Erik, og han bandt jo så en forbindelse. Vi mødtes nede på Korskroner. Jeg begyndte at lave speedwayfilm, og i dag der har jeg lavet imellem 250 og 300 speedwayfilm. Så jeg blev virkelig bit af den sport, takket være Hans Erik. Og jeg kan jo så fortælle jer, at det er jo så fantastisk med speedwaysporten her i Sydvestjylland, at hvis vi ser bort fra Superliga-løbene, så er der faktisk gratis adgang til næsten alle løb på alle speedwaybanerne. Og man kan gå ind på DMU hjemmeside til de her, der er computer. Der er der en løbskalender, der starter helt tilbage i april måned, og så er den kronologisk hele vejen frem til oktober måned. Og der kan man se, hvad der er af løb i Aarhus, på Korskrobanen, i Grindsted, i Holstebro og i Urebanen, der ligger under Herning Speedway Klub. Og som sagt, hvis man ser bort fra Superliga-løben, så er der gratis adgang. Og blandt andet så kører Aalborg-skytterne ned på Korskrobanen med jævn mellemrum, og der kan man jo se, at Hans Erik bolder sig, så slakkerne de flyver. Det er jo kun en lille detalje, og en anden detalje det er, at inde på YouTube, der har jeg en profil, der hedder Muligmaker 6900, og der kommer det, jeg har optaget i dag, det kommer derind og ligge. Men I skal lige være opmærksom på, at der ligger over 800 film, så der er lidt at kigge på her i blandt en masse speedwayfilm. Også med Hans Erik. Undskyld, jeg tog ordet. Du laver jo også inden den speedwayfilm. Det må jeg jo sige, ja. Så vil vi gerne sige rigtig, rigtig mange gange tak til Hans for den rimelige fortælling i dag om her speedwaykørsel og hans cykler. Og skal vi give ham en stor hånd? Ja. Det er
Det er en anden energi. Ja, Jensen, tak for i dag. Så vil jeg være i forlov til at se lidt mere på cyklen, hvis I har lyst til det.